Vi fra Køge TV vil ønske Joe Biden all the best og håber, at Amerika vil få et stærkt lederskab i årene fremover. Politik handler om budskaber. Vi på Køge TV arbejder med TV, video og streaming og ved, hvor vigtigt det er at få et budskab rigtigt ud. Har du dit budskab på plads til COVID-21 og en præsentation klar til vælgerne, så de ved, hvem du er? For det er ret vigtigt, hvis du vil arbejde med lokalpolitik eller på længere sigt ved derind. Kontakt os på Køge TV, så hjælper vi dig med at visualisere dit budskab.